Hej alle sammen, velkommen til endnu en dag. I dag er det stor fodbolddag, hvor Brøndby skal spille mod FCK derby. Jeg glæder mig sindssygt meget, det bliver spændende. Nu skulle Brøndby skulle have en sejr, ellers er det fandme sort ud for dem. De spiller desværre 3-2 mod Midtjylland. De skal bare vinde over FCK, det kunne være hjernet. Og det er noget af det, der kan gøre, måske de kan vende rundt og få gejsten tilbage og få selvtilliden tilbage og sådan noget der. Så det bliver en spændende kamp. FCK spiller fandme også godt, så det bliver en spændende kamp. Jeg glæder mig til at se stemningen. Sidste gang var der ikke FCK-fans på, så det bliver bare en fucking nice stemning og ja, politi og alt sådan noget der. Jeg håber, der ikke kommer ballade. Det må vi i hvert fald se. Jeg skal også holde noget meetup, så det bliver meget mega nice, men jeg vil smutte over til Ronny nu. Så er vi kommet frem her. Så kan man mærke, det er Brøndby FCK, man. Er du sindssygt, der er meget politi. Men vi skal faktisk starte med noget meetup her. Det bliver super nice, så må vi se, hvor mange der kommer. Lad os komme derover. Så er der bare politi, mand. Hvad sker der der? Fuck, de er syge. Så er vi lige kommet herind, så har vi lige nogle boys her. Vi skal spille noget rundt om bordet. Er I klar? Hvem vinder? Ja. Er det mig, der vinder? Det er mig, Skal vi lige... jeg vinder her. Vi er i gang her. Tre tilbage. Det bliver spændende. Vi kører. Kom så, Fudde! Spiller man om saven her? Han er god om der! Shit! Hvor er Putte med på den her? Sådan, Tobias! Han er vild om der! Sådan, Putte! Kan I lige se Michael Mace sav'en her? Hvem? Det bliver dramatisk! Ind! Ronny er tilbage nu her! Kan han gøre det? Pisse fedt! Hvor kæft, jeg elsker at spille portens, det er fandme sjovt! Men planen er nu skal vi hen i loungen og de får de gode pladser. Så ja, jeg tænker, at vi skal komme derhen og så mærke stemningen. Så er der lige skydeskive der. Skal vi se, om man kan ramme? Ja, det der. Stemningen er fuldstændig hjernedød allerede. Det er bare... Altså, det er det, fodbold kan. Brøndby, de spiller faktisk rigtig, rigtig godt. De har haft nogle gode chancer, de har været tæt på. Prøv lige at se scenery. Hvor lækkert det er. Der er godt gang i den. Folkens, der er 10 minutter tilbage. Den står meget, meget lige. Der er rigtig mange fejl i den kamp her, men det er spændende. 10 minutter tilbage plus stillingstid. Fuck, det bliver spændende. Fuck, man. Hvor er det ærgerligt. Den er mok dernede. Ja, okay. Det var desværre. Brøndby taber. Fandme ærgerligt. Men vi har et lille problem nu, fordi jeg har simpelthen holdt et rimelig dumt sted, hvor der er fuldstændig politiafspærret, så vi kan ikke rigtig komme derind. Hvor der står sådan noget 10
politimænd og 100 biler og blink, og man må slet ikke køre derind overhovedet, så vi er sådan lidt, så ikke komme derind, så vi må lige høre. Lidt noget lort. Jeg er bange for, at bilen var blevet taget, fordi det er lidt et, vi plejer til at holde der, men der er simpelthen afspærret, så FCK ikke kan komme derud eller sådan noget der. Ja. Du kan se, der er fuldstændig afspærret der. Det er fuldstændig, det er crazy, min bil holder derovre. Det var ikke specielt gennemtænkt. Der holdt heller ikke andre. Jeg tænkte bare, fuck det. Det er jo totalt kaos det her, man. Prøv at se, hvor meget politi der er. Så fik jeg faktisk også en bøde. Den lå der, jeg lige tog vinduesviskeren op og ned, så fik jeg en bøde for 510 kroner. Det vil jeg ellers aldrig prøve. Men jeg tror, det er, fordi jeg ikke holdt særlig godt. Så ja, nu må vi se. Det er totalt kaos nu. Vi har lige set den vildeste hjemmeværn. Fuldstændig i hovedet. Og så har han sådan en fløjte, og så står han og giver det med sådan en stav, og han er bare iskold. Fuck, det er sjovt. Og står og hoster, ja. Og hoster hele tiden. Og så ryger han også vandpip. Så har jeg afleveret Rani, og nu er jeg faktisk taget til IKEA sammen med Catherine, fordi at jeg skal simpelthen have nogle lamper til mit setup. Det kommer til at blive noget rigtig nice, når jeg skal glæde jer, for jeg får en pakke her meget snart med noget rigtig, rigtig lækkert. Så vi skal ind og købe nogle lamper til det, fordi at, ja, jeg har set IKEA har nogle rimelig fede og billige nogen. Vi skal nu se, hvad for nogen der er at vælge imellem. Vi er taget til Tostrup. Skide lækkert. Kæmpe. Første ting, køb et nyt låg, fordi det låg til min nye skraldespand. Og simpelthen for lille, så nu har jeg købt det rigtigt. Fucking lækkert. Jeg tror sgu, jeg har fundet dem. Vi er her i Lys Mekka. Jeg tænker, dem der, de er fandme gode. De er rigtig, rigtig gode størrelse. Og de koster 150 kroner. Og så er der rigtig, rigtig mange, der anbefaler, jeg snakker om noget sådan lys, man kunne skifte farve på. Der er rigtig, rigtig mange, der anbefaler det her. Men jeg kommer til at få noget, der er meget bedre end det. I skal glæde til det. Der kommer en afsnit op her. Sådan en remake af setup. Jeg er gang med en lille serie, tænker jeg. Som kommer op her inden for et par dage. Jeg skal lige have modtaget tingene, og det bliver bare fucking nice. Men jeg skal have to af sådan nogle der. Fordi de er fucking nice, god størrelse. Der har ikke så meget lys ind på mit værelse, så det bliver bare fucking nice. Ordentlig fætter her. Sag mig lige her en til her. Så er vi kommet hjem fra IKEA, og det er blevet tid til lidt aftensmad. En meget, meget kedelig aftensmad. Det er simpelthen bare nogle boller med noget pikantost på. Fucking lækkert, og så bare lige ristet. Det ved jeg godt, det fedeste, men det var, vi er sindssygt travlt. Vi begge to var op siden 5:30, mig og Kat, for at redigere og sådan noget der. Så vi er rigtig, rigtig smadret. Så der skal ses perfekte steder, som vi er i gang med nu. Bolle ligger så på TV2 Play. Den har vi ikke set, så den er vi i gang med at se nu, så det er bare fucking nice. Okay, folkens, det er dagen efter nu. Jeg vil faktisk gerne lige vise jer noget mega, mega, mega nice. Og altså, det er endelig blevet færdigt. Som jeg snakker om, så har jeg prøvet at se, om jeg kunne lave en hjemmeside til mit business, min både foto- og video-del, som jeg også laver rigtig, rigtig meget af. Og hjemmesiden er endelig blevet færdig nu. Jeg synes selv, den er blevet mega, mega nice. Og det har taget rigtig, rigtig lang tid, fordi at jeg er sådan lidt perfektionistisk med sådan noget, hvordan det skal se ud. Og jeg tænker, jeg lige vil vise den. Vi har startsiden her, og så kommer der alt muligt lækkert, hvor det står sådan her. Det synes jeg er meget fedt. Meget fedt lille detaljer, og så er der baggrundsbilleder af mig. Og så står der nogle felter heroppe og sådan noget der. Og så ruller man ned, og så er der lige sådan en fed detalje med den der musaløj der. Og så står der en masse af mig her. Også et fedt billede. Bare sådan lige kort. Og så er der alle mine tidligere projekter her. Så har vi gjort det mega nice. Vi connected det til YouTube, og så har vi lavet tre rækker, hvor der bare er mine bedste sådan, filmprojekter. Sådan nogensinde, og så har vi sagt også med billeder. De ser sådan her ud. De ser også vildt nice. Det er også bare mine bedste billeder, jeg har taget gennem tiden. Også mega, mega fedt. Jeg synes, det er et ret clean look, og det er meget simpelt design. Og hvis man vil, og hvis man nu har lyst til at tjekke alle mine videoer, der er på min anden YouTube-kanal med de her opgaver, så kan man bare trykke her, så kommer man direkte ind. Skidesmart. Og så her er der noget om, hvad jeg kan tilbyde i forhold til videoer, fotoer, droneoptagelser og alt sådan noget der. Og der er nogen af jer derude, der søger en videomand eller en fotomand til et eller andet, hvis I har et firma, eller kender nogen, der skal bruge en video eller nogle billeder, jamen så skriv ind til mig. I kan skrive på min hjemmeside, eller I kan skrive på min mail, sofusgranlund@gmail.com. Så hvis I søger det, så skriv ind, for så lad os finde ud af et eller andet fedt. Og så her til sidst har vi simpelthen bare det er et sådan mailsystem, så de kan skrive herindfra, hvis de gerne vil have en opgave. Så det er bare fucking fedt. Og
skud til Lukas, min designer. Han har fandme, han har kæmpet hårdt for det her. Og den er blevet super nice, synes jeg selv. Så det er bare fucking lækkert. Men ja, næste vlog, især for mig, det bliver forhåbentlig noget med noget lyshaløj og noget setup remake. Og nu er der mange, der noget, der larmer i baggrunden. Det er afsindigt irriterende. Og så kommer der faktisk en lille rejse her på torsdag. Der skal mig og min kæreste noget mega fedt. Vi skal til Tyskland og lave alt muligt fedt. Vi har fået en nice samarbejde. Der kommer også noget grænsehandling og går amok og køber en masse pubbies. Og jamen, det bliver så sindssygt fedt. Jeg vil sige tak for det så meget. Vi ses, folkens. Ha' det rigtig dejligt. Hej hej.